Skal vi læse den? Trundelunde laver mad. Det er tidlig morgen. Trundelunde er på besøg hos moster Gry. Hun er lige vågnet. Den lille grønne bamse sover i Trundelundes kuffert. Her. Ja. Solen er stået op. Ja. Se. Bamsen. Ja, Bamse har en kniv. Ej. Den skal man være lidt varsom med. Far gør det. Ja, far gør det. Se. Ej. Au. Se. Ja. Det Bamse har fået plaster på. Ej. Gule. Altså Bamse, din drillepind. No. Hvad var nu det? Is. Var det is? Ikke nu. Nej, ikke nu. Senere. Ja. Det var den historie. Ja, mere, meget til Selene. Mere. En. 2 gange 2. Den er god. Den er. Jeg ser det.